God aften Danmark. Det her det er min første videoblog, så I må undskylde, hvis jeg bare ruder lidt rundt i det hele. Men jeg skal prøve så godt jeg nu kan. For dem af jer, som ikke ved det, så hedder jeg Sofie. Og jeg er på udveksling i Las Vegas i staten Nevada i USA lige nu. Men det ville jo være lidt under, hvis du ikke vidste det, siden du sidder og ser det her. Men anyway. I dag der har jeg været 3 timer i kirke med min mormonske værtsfamilie. Lad os bare sige, at jeg er rimelig træt om morgenen, og mormonsk kirkegang er ikke lige noget af det mest spændende her på jorden. Og specielt ikke fordi den er så anderledes fra stort set alt, hvad vi kalder dansk kultur. Så det var ikke særlig spændende måde at starte dagen på. Men jeg har ikke været i kirke i et par uger nu, så det var fint nok, I guess. Men resten af dagen har jeg bare brugt på at læse biologi til min zoology-test i morgen, og læse og generelt bare slappe af. Jeg skypede også med Karen og min dejlige lille Line. Det var rigtig dejligt, de er i Polen lige nu. Det var rigtig hyggeligt at snakke med dem igen. Jeg har ikke snakket med dem i næsten 3 uger. Og så skypede jeg også med min mor. Det var også rigtig dejligt. Det er super dejligt at få snakket og set med alle jer derhjemme. Så det er højdepunktet på alle mine søndage. Her om 20 minutters tid skal jeg højst sandsynligt spille en fodboldkamp sammen med en af mine veninder fra cross country. Men vi har hørt noget torden udenfor. Så hun er lige ved at se, om det rent faktisk bliver til noget, fordi at der er nogle regler her, eller noget om, du ikke må være ude og dyrke sport, når det tordner og lyner. Men jeg håber det, fordi jeg savner fodbold, og det kunne være ret sjovt at prøve at få spillet det lidt, inden jeg skal til tryouts på skolen, så jeg ikke fejler totalt den første dag. Men ja, så i går der havde vi Divisional Championship i cross country, og jeg vandt simpelthen medalje. Skal vi se her. Der var den rigtige side. Jeg er på varsity, som er førsteholdet. Så ja, det gik faktisk super godt, fordi vi vandt faktisk det hele. Vi vandt vores division, altså vores pulje, kan man sige. Og jeg kom ind på 3. pladsen ud af 39. Så det var rigtig fint. Og jeg kom ind som nummer 1 på min skole, Las Vegas High School. Det var jeg også rigtig glad for. Og jeg løb de 5 kilometer. Løb jeg på 22 minutter og 21 sekunder, hvilket er 2,5 sekunder hurtigere end mit første løb. Jeg løb for cirka en måned siden, I guess. Og så løb jeg, jeg havde en gennemsnitlig tid på 7 minutter og 12 sekunder per mile. Men alt det her, det er jo sådan set bare teknisk løbestof, så det er måske ikke lige så interessant for jer. Og fik jeg lige en sms fra Jessica, hende jeg skulle spille med. Jeg ved ikke, om I kan se det. Okay, der. Kan ikke lige se det, men der står no game. Så vi skal ikke spille fodboldkamp i aften, det er jeg lidt ærgerlig over. Men jeg håber, det bliver tid til en gang. Hun spiller vist et hver weekend, så lad os se, hvordan jeg skal vise jer. Jeg fik også en anden medalje i sidste weekend på cross country. Lake Mead Invitational. Se her. Ikke nær så fint som den anden, men det var heller ikke et rigtigt championship. Meget stolt. Udover det, så er der ikke rigtig så meget. Jeg skal have læst et lektier til en test, jeg skal tage igen i zoology i morgen. Udover det, så er det søndag. Som sagt, den kedeligste dag på ugen for mig. Fordi det er bare kirke og lektier, og bare generelt set være derhjemme. Så jeg har egentlig ikke så meget at lave. Min værtsfar Mike er kørt ind til lufthavnen nu for at hente Heidi, min værtsmor, som har været i Tennessee
siden torsdag morgen. Så det bliver hyggeligt at se hende igen. Min 30-årige værtssøster er i London lige nu for at besøge min anden værtssøster, som er 19 år, som går på college derovre indtil december. Hun har været der siden august. Så ja, men hun kommer hjem om præcis en uge på næste søndag. Så lige nu, så de sidste par dage har vi kun været Mike og min værtsfar og Lane, min værtssøster, som faktisk fylder 16 år om 3 dage, hvilket er mandag, tirsdag, onsdag. Ja, sorry, jeg skulle lige noget tit gå med. Så ja, udover det, så er weekenden sådan set slut. Faktisk herovre i USA, så starter de ugen på en søndag, så det er faktisk næste uge lige nu. Udover det, jeg tror, jeg skulle tilbage i skolen i morgen, fordi jeg ikke rigtig har fået sovet længe overhovedet. I weekenden, jeg stod op 5:30 i går. Om morgenen og i dag stod jeg op kl. 8, så... Men sådan er det jo, når man bor i USA og skal tage mulige ting hele tiden. Men ja, jeg håber, at min første videoblog ikke var den helt store fejltagelse. Så giv mig gerne lidt feedback og sige, om I bare vil foretrække, nej, hold dig til almindelige blogindlæg, fordi det der var noget værre noget, eller om jeg skal lave flere af det her. Så ja, tak fordi I gad se det her. Vi snakkes forhåbentligvis